Yes, jeg står nede hos Tech-dagen, og jeg er blevet bedt om lige at vise, hvordan man monterer en kikkertsigte. Den her er monteret hos en af mine veninder, hvor hendes kæreste har monteret den. Og der er egentlig ikke rigtig noget galt i det, men der er nogle små ting, der gør en forskel for, om det er professionelt eller ej. Som I ser her, der har vi sat den i de yderste positioner, så der er ikke noget rum til at rykke den frem og tilbage, hvis øjenafstanden ikke passer. Så det vi gør, det er, at vi kommer til at rykke Picatinny-railen ind. Vi kommer til at kontrollere, at de alle sammen er skubbet frem, som de skal, og så kontrollerer vi torque bagefter. Så vi ser piller ned, og så ser vi lige på det. Og den var skubbet frem, det var altid noget. Så. Det er også første gang, jeg skal prøve sådan en Real Avid skruetving, og det ser et ret fedt ud system i, at vi har stålkæber, vi har noget plastik, og vi har noget blødt. I det her tilfælde tager vi de bløde, fordi det er skæftet, vi trykker direkte på, og det er dejligt nemt at bytte rundt. Se hvordan det er for noget. Det er godt nok, det kan vi godt lide. Det kan vi acceptere. Nå, skal også lige pille ringen af her. Yes. Og i det her tilfælde, der vil vi lige notere os, at den kom fra den forreste, så den ligger jeg op foran, hvor jeg kommer til at have den cirka ud fra, hvor jeg vil have det. Det er til min egen hukommelse. Så tager vi og sætter ringen på. 1, 2 lader vi være tilbage til, sætter den fast, skubber helt frem, så I ser, hvis den rykker tilbage, skubber den frem mod, og spænder til. I første omgang spænder den bare lige til med håndkraft, vi får den lige ned over første gang. Sådan der, skubber frem, og spænder bare lidt til med håndkraft. Og dem spænder vi efter bagefter. Og vi gør det samme igen med den bagerste. En ting, der er vigtigt at huske, når vi monterer en kikkert, især på Picatinny rail, det er, at clamping-forcen bliver lige. Og det gør også ved, at vi kontrollerer, når vi spænder fast, at vi ikke spænder den ene side af ringene ned først. Men det kommer vi til, når vi skal montere den igen. Så nummer 2 ligger tilbage igen ved siden af, cirka hvor jeg vil have den. Og sætter ringen på. Og igen tæller fra 1, 2. Vær opmærksom på, hvis I har skruehuller på jeres Picatinny rail, at der ikke er en skrue, der stikker op, og den kommer til at stå på railen. For hvis man forestiller sig, at der var et skrue, der stak op her og et hoved, så vil vi komme til at have en kikkert, der sad muligvis lidt skævt. Nu overdriver vi. Vi vil have den til at sidde helt ned mod, så den sidder lige. Og igen, skubber frem, spænder, og det er bare håndkraft indtil videre. Ikke noget voldsomt. Så nu kommer skridt nummer 2, som jeg altid starter med, inden jeg begynder at nivellere noget, det er at tjekke, at min kikkert faktisk kan være der og sidde nogenlunde lige. Jeg vil gerne have cirka lige meget plads, så den er jævnt fordelt. Før var de helt herude, nu har vi fået dem lidt ind. Jeg kontrollerer øjenafstand, hvis stille og roligt lægger mig til. Og det her, det er skytten selv, der skal vurdere det. Man kan ikke forandre 100% sætte øjenafstand, så jeg kigger bare og ser, at det ikke er helt off, at den ikke er en kæmpe stor scope shadow og ikke er en meget lang tunnel. Så cirka hvor vi gerne vil have den, kontrollere, jeg skal have den lidt frem, kan jeg se. Og så er vi cirka der. Normalt, nu har jeg ikke en blyant på, jeg sætter en lille bitte blyantstreg, hvor jeg vil have den, bare så jeg ved det. I det her tilfælde har jeg det ikke. Så jeg noterer mig cirka, at jeg har Picatinny-railen for bunden af ringen her, så jeg ved, når jeg sætter mig plads, at det er cirka der, vi skal være. Men jeg har fundet ud af, at den kan være der, den støder ikke på, og vi støder ikke på nogen steder, vi ikke vil have den. Bundstykket stod heller ikke på, så derfor så kan vi køre videre. Vi normalt, der vil jeg bruge en spurmontage af Picatinny rail. Det har vi ikke til rådighed lige nu, så vi bruger et nivelleringskit fra fra Vortex, og der starter med at lægge en en libelle på Picatinny railen, og sætter også en på railen. Nu skal vi se, om jeg kan få den helt på, det kunne jeg ikke. Og lægger plads.
Og så nivellerer vi de to sammen, hvis Magnus vil lade mig at skubbe til dem. Og vi tager lige just det ind, hvor den skal være. Grunden til, at jeg har begge to samtidig på, det er for at kontrollere, at de viser det samme. Som vi ser i det her tilfælde, den ene viser. Jeg vil altid sætte den til en streg, og ikke ud for, fordi hvis jeg sætter den til en streg, så er det nemmere for mig at vurdere, om den sidder lige eller ej. Hvis jeg prøver at ramme midten af den her, hvor den er meget stor luft, så vil det være næsten umuligt. Så jeg kontrollerer, at den sidder lige til, og det gør den. Til gengæld herover, der er vi en lille smule off. Og det kan være mange årsager til, det kan være en lille smule slup, som vi kan se. Der er en lille bitte smule, og derfor sætter jeg dem på sammen. Nu vil vi se, den er, hvor den skal være, og nu rører vi ikke mere ved den libelle, før vi er færdige. Den her libelle bruger jeg kun som kontrol til at tjekke, at jeg ikke får rykket på noget, mens jeg er i gang. Så vi kontrollerer begge to endnu en gang. Den sidder lige, og den sidder lige. Nu handler det om ikke at få rykket på noget af det her setup, hvor det er. Man kan tvinge en lille smule pladsskifterne og andre steder, så derfor prøver vi at lade være. Piller den her igen. Lægger vores kigger det op, hvor det var, den var før. Cirka der. I det her tilfælde tjekker jeg så også lige, at jeg stadig har frigang nedunder, at den ikke står på noget, og det gør den ikke. Og så lægger jeg libellen oven på tårnet. I det her tilfælde nogle tårne, hvis det ikke er udvendige kliktårn, vil jeg pille kappen af og lægge den ind under. I det her tilfælde, der har vi udvendige tårne, og derfor bliver den lagt direkte ovenpå. Det er forskelligt fra fabrikant til fabrikant, hvad deres referencepunkt er. Det skal man lige huske på. Så nivellerer vi den her ind, hvor det er igen, og vi går til kanten. Og så lader vi den være. Hvis Magnus kommer og filmer igen, kan vi se, at vi har cirka samme referencepunkt. Og fordi det ikke er mig, der er skytten den her gang, jamen, så vil jeg ikke rykke mere ved det. Derfor har vi to muligheder for at rykke et punkt frem på vores PET-nivel, eller punkt tilbage. Så grunden til at jeg lægger dem her, det er, at nu kan jeg lægge dem ned over. 1, 2, og så lader vi dem være, hvor de er. Indtil videre. Læg mærke til, at jeg tog dem af, at jeg også lader dem lige hen, så jeg har ikke drejet på noget, jeg har ikke noget. Det betyder ikke det store i mange ringe, men hvis det er, at vi har nogen, der er det, der hedder precision matched, eller fræs sammen, jamen så sørger vi for, at vi ikke bytter rundt på delene. Det er en lille detalje, men det er en detalje, der nogle gange betyder noget. Vi låner Magnus' fine, torknøgle, og vi er i inch pounds, det er jo ikke, hvad vi er i newtonmeter, og vi vil skrue den bare opad. Vi kører 3 newtonmeter på skruerne mod railen. Så vi skruer op på 3. Og vi kører på 3. Og så tager vi vores bit. Og så skruer vi forsigtigt fast igen, uden at lægge tryk på noget. Det er ren skruens kraft, der skal. Så skruer vi op på 3. 1. 2. Og vi tager lige og spænder dem sammen, så det er, de følges ad. Og vi ikke spænder den ene før den anden. Og fik vi første advarsel, og så er vi på 3. Jeg holder mig altid en lille smule under, men vi prøver at ramme 3 så godt som muligt. Og igen 3. Yes, så gør vi det samme foran. Og vi er lidt omkring 2. Fik jeg ramt i bællen, det var ikke så godt. Så tager vi bagefter og kontrollerer, at den ikke ændrer sig. 3. 3. Så. Og vi fik rykket en lille smule på den libelle, og den anden står stadig, hvor den skal være. Så det er bare den der, vi lige skulle have rettet tilbage. Så er vi stadig på punktet. Grunden til, at jeg godt kan lide 2 referencepunkter på det, er, hvis der sker sådan noget som her, hvor vi får rykket på noget, kan vi altid kontrollere, sidder den anden stadig, hvor den skal. Næste. Vi havde noget Loctite. Det er ikke mit eget værksted, så derfor så kan jeg aldrig huske, hvor jeg gemmer ting henne. Vi havde en lille bitte smule Loctite her. Jeg får det rækket over i hånden. Vi har Loctite. Det er supergluen, der skal vi holde os fra. Loctite 243. Det er ikke permanent. Jeg kan godt lide at spænde skruerne til med helt almindelig håndkraft først. Er det bare at trykke på den der kommer noget, eller er der en prop, man skal pille af? Der er en prop. Så. Skal du altid bruge Loctite? Man skal altid bruge Loctite, men til montageskruerne vil jeg altid bruge Loctite. Alt, hvor jeg er bange for noget løsning, så vil jeg altid bruge Loctite. Selv actionskruer på mine geværer får Loctite. Og det kræver ikke meget. En dråbe er nok, hvis I kan se, der er en lille bitte smule på. Mere behøver vi ikke. Vi skal ikke påtvinge. Og så tager vi stille og roligt og sætter på. Igen,
I det her tilfælde kan jeg se, at jeg kan godt tvinge den ned til siden. Det vil jeg ikke. Jeg vil have jævnt fordelt luft. Så jeg kigger altid fra begge sider og sætter mine fingre på. Og grunden til, at jeg sætter fingrene på, det er, at jeg trykker en lille smule ind i revnen, så kan jeg mærke, når skruen får fat. Og der er begyndt at trykke på min hånd. Så kan I se, nu er den fanget på den ene side. Det var den faktisk overhovedet ikke, som den skulle. Men vi kan se, der klemmer den lidt på mine fingre, men vi har stadig luft på begge sider. Samme gør vi så på modsatte side. Skrue. Lille smule Loctite. Dråbe Loctite på. Og ned på den modsatte side. Igen holder fingrene på, bare for at kunne mærke, at den er jævn. Den er trykket til, og vi har stadig luft på begge sider. Så. Og den proces gentager vi simpelthen bare 6 gange mere, 8 gange i alt. Og så spænder vi tilbage efter med moment på kryds. Og det tager vi lige og tager over til. Vi laver et hurtigt klip, tror jeg, så det er, at vi ikke viser det hele samtidig. Yes, vi har fået sendt alle 8 skruer på nu, og nu skal vi se at torque dem til specs. Vi starter helt simpelthen roligt gennem en manuel skruetrækker, sætter ringene på og holder øje med nivellen, at vi ikke trækker kikkerten skævt, når vi spænder til. Det er en klassisk fejl, jeg ser både professionelle og andre lave, så jeg tager bare helt forsigtigt, spænder alle skruer til, indtil de griber, og det er bare med fingerkraft, stille og roligt dernedad, på kryds, så vi hele tiden skifter side og trækker lige på. Og når jeg begynder at være der, hvor 2 fingre ikke er nok, så holder jeg stadig øje med libellen og skifter over til min torx-skruetrækker. Den her er sat på cirka 2 Nm. Det er altid det, jeg spænder ovenpå, men hvis ikke andet opgivet. Her er der 18 inch-pounds, og det svarer til 2 Nm. Så 18 inch-pounds. Sætter på, og prøver forsigtigt at skrue. Og igen, vi skifter hele tiden side, stille og roligt, mens vi kontrollerer, at den ikke begynder at trække kikkerten skæv. Og det er en af de klassiske ting, jeg ser alle værksteder lave, det er, at de får trukket den skævt stille og roligt, fordi de ikke har et referencepunkt, mens det er. Så kontroller libellen, og spænd, indtil vi har spændt det hele på plads på kryds. Og vi begynder at nærme os, kan jeg mærke. Der var den første der. Der var den anden. Tredje. Og fjerde. Så. Og libellen står stadig lige på. Vi gør det samme på den bagerste. Og tager endnu en gang og spænder stille og roligt. Bare 2 fingre. Hele tiden en lille smule af gangen. Jeg skal godt være en lille smule mere voldsom nu, fordi den bagerste holder kikkerten på plads. Men brug ikke vold endnu. Brug ikke kræfter. Bare stille og roligt. Sørg for, at alle skruer trækker til. Og at libellen er lige. Så tager vi endnu en gang torx-skruetrækkeren og gør det hele en gang til. Stille og roligt. Jeg er ikke interesseret i at tvinge noget. Jeg er bare interesseret i at få det spændt til. Jo mere vi tvinger, jo dårligere bliver det som regel. Holder øje med libellen, at den ikke trækker skævt. Det gør den ikke. Og vi er ved at være der. Man kan lige så stille mærke, når skruerne begynder at stoppe og trække imod. Så kan man simpelthen mærke, at nu er den ved at være der, og så kan man stille og roligt. Der var den første, og den anden, og den tredje, og den fjerde. Libellen igen, kontrollerer. Den er stadig, hvor den skal være. Der er ikke noget, der har ændret sig. Tjekker ned på riflen. Den er stadig, hvor den skal være. Så alle er glade. Vi kontrollerer luften. Der er jævn luft hele vejen rundt langs alle ringene. Vi kan se lys igennem på alle siderne. Det vil sige, at den står ikke og spænder mod metal, men står og spænder mod kikkerten, som den skal. Og det er sådan set det. Så er vi færdige med at montere kikkerten. Yes. Nu er vi monteret kikkerten. Den er kontrolleret. Alt er i vatter. Så de vigtige pointer, når vi monterer en kikkert, det er, at vi har en torknøgle til at spænde tingene efter til spæk. Begynder vi at spænde for hårdt, jamen så risikerer vi at klemme optikken ind i kikkerten. Det er ikke så godt. Eller vi risikerer, at den sidder løst og begynder at rykke rundt frem og tilbage, og så har vi ikke noget nulpunkt. Vi skal sørge for, at vores ringe er spændt jævnt ned på kikkerten, så det er, at vi ikke spænder på ring, men spænder mod kikkerten. Sørg for, at der er luft hele vejen rundt. Så skal vi sørge for, at vores ringe i bunden mod Picatinny er skubbet helt frem, så når vi får rekyl, at den faktisk fanger og igen ikke står og bevæger sig. Og så skal vi bruge Loctite, så vi er, at skruerne ikke begynder at løsne sig under skydning og stille og roligt ændre nulpunkt. Så det er de 4 pointers, vi skal huske, når vi monterer en kikkert, og hvad vi skal kontrollere, når det er, vi får den.
Hvis I får den fra en bøssemager, I kan altid kontrollere, at den er skubbet frem. I kan bare løsne skruerne, skubbe den frem og spænde den igen. I kan altid kontrollere, om den er lige. Det er simpelthen bare at lægge den op til skulderen og finde en lige punkt og holde ned langs med. Det giver en meget god indikation af, om den er lige eller ej. Det eneste, I ikke kan kontrollere, det er, at den spændt til torque, om der er brugt Loctite. For så kan I lige så godt gøre det selv, og så er der ikke nogen grund til at lade en bøssemager gøre det. Men ellers, bare komme ud og kontrollere. Kom ud og finde et godt sted at gøre det. Og så ses vi næste gang.